Næh, se hvem vi har der. Velkommen til. Tak. Hej. Velkommen indenfor. Tak. Du skal tusind sidde tak. Og Gitta, hvis du vil sidde her. Ja, tak. Det vil jeg. Hvor er det dejligt at se jer. Jamen, det er i lige måde. Skulle vi have med håndtasken og det hele, så? Og I, har, I sidder jo, fordi I har vundet Mofibo Awards for krimi- og spændingsgenre. Det er fantastisk. Det har vi. Ja, det er fantastisk. Vi er så glade. Og vi har faktisk prisen selv. Nej! I se her. Der er en til at være nej, også. Nej, hvor er det? Og den er meget tung, så jeg lige advarer imod, hvis du lige... Og nu spørger jeg alle sammen, kan I se, hvad det er? Hvis du nu vender den vandret, sådan der, ja. Jamen, er det... Det er, alle det er alt det er Gitas stemme, der går op og ned. Og det er simpelthen, jeg tænker, det er sådan nogle skiver med lyd, sådan noget DVD. Jamen, nej, men det er som en lydbølge, det skal afbilde. Det er simpelthen en lydbølge. Ja. Det er dig, Gita. Ej, hvor er den? Vi siger, det er Gitas stemme. Hvor er den smuk? Jamen, det hvor er den smuk? Den er meget ret cool. Og der er navn på. Den tavse enke forfatter sig er blevet indlæst af Gita Lermand. Ej, tusind tak. Jamen. Tusind tak, Mofibo. Den er vi glade for. Hvordan har I det egentlig selv med lydbøger? Er det noget, I, du indlæser jo rigtig mange, men lytter du faktisk også til dem selv? Ja, altså hvis jeg havde tid, så ville jeg nok, men jeg bestiller jo ikke andet end at indlæse lydbøger, så jeg har aldrig tid. Men når jeg gør det en gang imellem, ikke så meget. Jeg har jo sådan lidt en erhvervsskade, ikke? At jeg lytter så meget efter den enkelte indlæser, så jeg har svært ved bare at være i det. Du sidder og lytter til det som et fag i virkeligheden? Ja, ja. Okay. Sådan har jeg det samtidig også, når jeg går i teateret, fordi jeg jo arbejder som skuespiller. Ikke? Så, ja. Så jeg har svært ved at læne mig tilbage og bare høre. Men jeg gør det. Jeg gør det en gang imellem, når jeg er i sommerferie. Lytter du til din egen nogensinde? Nej, det gør jeg ikke. Det tror jeg aldrig, jeg har gjort. Jo, jeg hørte min mand og mig, vi hørte på en biltur engang, en bog, han ikke havde hørt, så hørte vi lidt af den. Det var meget sådan, jamen det var egentlig okay. Altså, det var så langt, det var lang tid siden, jeg havde lavet den. Ja. Så den var ikke så tæt på, så var det egentlig fint. Okay. Hvad med dig, Sarah? Bruger du lydbøger? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg er faktisk en kæmpe fan af lydbøger, men jeg har jo ligesom udvidet, og det er ret skægt, fordi jeg både læser, altså jeg har en bog, jeg læser, fysisk bog, ja. Og så har jeg går mange ture, og har en kæmpe glæde af at lytte lydbøger. Så jeg er faktisk ret stor forbruger af dem, og har vænnet mig til det. Jeg synes, det kræver lidt tilvænning. Men når man finder ud af, hvordan det passer til det, man laver, så synes jeg, det er en kæmpe gave. Og det er lidt skørt, fordi jeg har faktisk lyttet til en af mine egne bøger, som Gitta læste op. Fordi jeg synes, det var så lang tid siden, jeg havde hørt, når der var noget fra den, jeg skulle bruge. Og det der med, at den bliver fortalt som en historie, det synes jeg altså er noget helt andet. For det første så indsætte at skrive den, og så gå ind i et univers, som også er rigtig meget dig, der formidler historien, altså den stemme, som jeg synes passer vanvittigt godt til mine bøger. Men havde du en finger med i spillet i forhold til, at det var lige præcis Gitta, der blev fast oplæser på dine bøger? Det havde jeg ikke lige i starten. Altså i starten, der var det egentlig ikke sådan mig, der kom og sagde, jeg vil rigtig gerne have Gitta, fordi du læste ikke de første af mine bøger. Nej, nej. Og kom på, og det skete egentlig, uden jeg sådan var... nu skal du huske, det er også mange, mange år siden, der var et kæmpe stort fokus på dine bøger dengang. Det, vel? Det har nemlig ændret sig utrolig meget. Og så havde vi en... Så var vi lige inde om en anden oplæser, og det fungerede ikke, og det var faktisk ikke hendes skyld. Det passede bare ikke ind i fortællingerne. Og så sagde jeg, at jeg vil rigtig gerne bede om Gitta, og så har det været fast siden. Og jeg tror, at det betyder vanvittigt meget, i hvert fald for mine læsere, at de kan genkende Gitta. Altså Gitta hører til mine historier, og det skal man bare ikke underkende. Det er simpelthen så meget en vane også. Hvad det har, hvordan man har det med historien, hvad man forventer sig, og så den måde, du læser dem på. Men kan du så, altså fordi Gitta læser jo, er jo også fast indlæser på Jussi og på Anna Grue, og faktisk også Peter Pedal. Jeg læser jo mange forskellige, men jeg har selvfølgelig nogle serier der, men materialet er jo så forskelligt, så selvfølgelig vil folk forbinde det med min stemme også, men det er jo så forskellige, altså Jussi Allerhusen, Anna Grue, Peter Pedal, som du siger. Det er meget forskelligt i forhold til dit også. Ikke? Så jeg tror egentlig ikke, det gør så meget. Det er en stor gave for mig også at lave serier. Ja. Fordi jeg følger figuren. Ikke? Altså, hvordan forbereder du dig så? Altså, læser du hele bogen igennem, inden du går i gang og laver noter og sådan noget? Eller hvordan forbereder du dig?
Ja, jeg læser hele bogen igennem, så laver jeg, så skriver jeg figuren op. Jeg kender jo nogle af figuren, kender jeg, så kommer der en ny historie hver gang. Ikke? Skriver jeg op, hvad det er for nogle, hvordan de passer sammen, søster til ham og over 50 og 85 og alder. Altså hvad der sådan, hvis der er nogle kendetegn. Ikke fordi jeg laver særlig meget figur på stemmerne, men så jeg selv har et billede inde i hovedet af figurerne. Ikke? Og så selve intrigen også, altså så jeg ved, hvad der ligesom sker i bogen. Ja. Så det er sådan, jeg forbereder mig. Og så har jeg hørt, når du, jeg læste mig til, eller har hørt, at det er noget med, at du har en stor taske, når du går i studiet for at indlæse. Ja, og også ja. Noget med, at du står i bare tæer. Ja, det gør jeg altid. Det gør jeg altid. Ja. Fortæl lige, hvad er det, du har i den der taske og har med dig? Jamen nu har jeg jo fået mit eget studie derhjemme, som er blevet bygget. Så nu er det lidt anderledes. Nu kan jeg bare gå ud i køkkenet, kan man sige. Men før i tiden, der havde jeg altid, jeg havde altid vinduer med, fordi hvis man går lidt til godt for blodsukkeret, jeg havde altid bananer med, fordi ens mave knurrer. Altså det gør den jo, og man kan høre det selv, og man ved. Altså jeg har jo set mange kommentarer, hvor folk skriver, hans mave knurrede, hendes mave, altså jeg kan høre maven, eller det er åbenbart ikke noget, de sådan lige kan filtrere fra, det ved jeg ikke, hvor let det er. Så har jeg altid også noget chokolade med, og så har jeg mit tæppe med, hvis det er koldt, og jeg står altid bare til jer. Ja, det gør. Hvorfor er I bare til jer? Det er noget med, altså som regel står jeg har sådan en hæve-sænkebord, ikke? Som regel står jeg op, fordi det har jeg det bedst med. Hvis jeg skal sidde, så skal jeg i hvert fald sidde sådan, som jeg sidder nu. Man kan jo ikke sidde sådan her og læse. Altså ligesom man læser en bog, hvis man vil læne sig tilbage. Så er det rart at have fat i jorden og bare have fat i gulvet. Ha' en kontakt. Ja, det er det. Ja. Ha' kontakten. Sådan fungerer det bedst for mig. Det har jeg gjort i overvis. Ja. Ja. Hvad hedder det? Men og hvordan er dine arbejdsrutiner så? Altså når du skriver, er du sådan en der forfatter, der skriver fast hver dag et ekstra antal timer, eller når det er lysten, der ligesom tager fat? Nej, ja, jeg vil ønske, at jeg var sådan en, der var sådan lidt flamboyant, der sad om natten med rødvin og smøg og skrev, og bare synes, det var skide fedt det hele. Men jeg skriver faktisk meget sådan struktureret. Altså jeg er egentlig, og jeg er ikke nødvendigvis bare til at jeg har ikke sådan noget tid, jeg skal. Jeg plejer ikke nogen ritualer. Jeg plejer at gå en tur til at starte dagen med, ikke? Og så sætter jeg mig egentlig i gang, men ikke noget sådan der afhænger lidt af humør. Altså det gør jeg. Det er mit arbejde. Jeg går ind og skriver. Og så er der selvfølgelig nogle dage, det glider bedre end andre dage, fordi man jo også kan være lidt, jeg ved ikke. Man kan være træt af en grund, eller man kan være sådan lidt uoplagt og rigtig meget, gudskelov, er jo drevet af min egen lyst til at se, hvordan denne her historie, den udfolder sig. Så det er egentlig ikke sådan med, øv, nu skal jeg på arbejde og sidde derinde i så lang tid sidder der. Jeg sidder der måske 5-6 timer. Og det er egentlig det. Men det er rigtig meget drevet af min egen nysgerrighed til at se, hvordan, selvom jeg godt ved, hvad der skal ske, så se, hvordan det egentlig ender med at forløbe de her scener. Så jeg glæder mig som regel enormt meget til at få rydde bordet og så sætte mig i gang. Så du er ikke sådan en, der har, kan jeg næsten høre på dig, der har udtænkt hele plottet og ligesom lagt en sådan nærmest en struktur på, hvor romanen skal hen? Jamen, det har jeg faktisk. Okay. Og jeg kan godt høre, det lyder lidt skørt, men jeg har gjort siden min nummer 7 krimi, altså den, der hedder De Glemte Piger, der har jeg faktisk begyndt at plotte rigtig meget, eller faktisk hele historien ud. Okay. Og til at starte med, så tænker jeg, at det bliver jo røvkedeligt for mig selv så at skrive den, når jeg ved alt, hvad der skal ske. Men faktisk er det helt omvendt, fordi jeg føler en utrolig sikkerhed i, at jeg kan lande historien. Og jeg går meget op i, at der skal være en grund til, at det her sker. Og der skal være en grund til, at denne her gerningsmand eller mænd, altså de gør det her, eller hvad der nu måske. Så jeg føler egentlig, at det giver mig en kæmpe frihed at skrive indenfor, når jeg ved, hvor jeg skal hen med den. Det lyder sådan lidt underligt, ikke? Fordi man kunne tro, at alt energien og alt det impulsive bliver taget ud af den. Men det føler jeg faktisk ikke. Og det er det der, så det er netop med at kende scenen, man skal skrive, og så se, hvordan bliver den så rigtig? Altså, hvad kommer der så til at ske inde i det her rum, jeg har sat op? Jeg synes, det er så sjovt. Ja, det forstår jeg godt, det der med at have en ramme. Ja. Og så får man faktisk en anden frihed, fordi... Fordi man har den ramme. Ja, ja. Ja, sådan føler jeg det virkelig, og jeg har altså en kæmpe glæde ved. For mig er det meget sværere, tror jeg, at sætte sig ned og sige, nu skal jeg bare se, hvad der kommer, og nu må vi se, hvor det bærer hen. Og
Jeg vil blive fuldstændig, og jeg vil faktisk heller ikke synes, det var sjovt. Mange kolleger skriver jo på den måde, altså, og har en kæmpe både frihed og glæde ved at skrive ud fra blankt papir. Jeg ville slet ikke kunne bunde i det. Nej. Vi vender lige tilbage til din karakter, Louise. Kunne jeg godt tænke mig, fordi du berørte det lige før, Gita. Men det der med, vi nu har snakket med alle Mofibo-vindere og indlæsere om deres tilgang eller holdning til det her, hvor meget skuespil skal man lægge i linjerne eller i replikkerne i sådan en historie. Ikke? Altså, du er jo skuespiller, du vil jo godt kunne, hvis det var det, du ville. Men hvad er din holdning til, hvor meget indlevelse skal man så at sige lægge i tingene, i replikkerne, i teksten? Altså, jeg prøver at finde en balance, fordi det er jo vigtigt, at teksten er levende, og det er vigtigt, at Saras ord ikke, at jeg ikke overtager og voldtager Saras ord og figurerne, men at jeg formidler dem, ikke? Men samtidig at jeg får dem formidlet så levende som muligt, ikke? Og at man kan fornemme, at der er en forskel på, hvem der siger hvad, og så videre. Og så tanken om, at man ligesom er inde i folks ører, er jo også en ting i forhold til for eksempel at stå som skuespiller på en stor scene, hvor man kan lave udtrykket større. Så jeg prøver at finde en balance, hvor jeg formidler teksten, samtidig med at jeg godt ved, at jeg jo ikke kan undgå at sætte mit eget præg på det, fordi jeg har den stemme, jeg har, og jeg er den, jeg er. Men finde en god balance i det, det er meget vigtigt for mig. Altså, og så er det jo forskelligt, hvad folk synes om. Smag og behag er også forskelligt. Ja. Men man kan godt høre det, altså, fordi så er der en mandlig stemme, og så bliver den lidt dybere, når ja. Du læser. Ja, lidt, ikke? Ja. Ja. Ja, men som regel gør jeg ikke ret meget. Som regel laver jeg bare noget med kroppen. Altså, så laver jeg en lidt større krop, hvis det er en større mand. Så sker der et eller andet med stemmen. Mm. Så jeg prøver at lade være med, blive for væk. Sådan noget prøver jeg at lade være med. Ja. Tak for det. Jeg skulle lige så sige, som forfatter, hvad er din holdning til, når du så lytter til bøger? Jeg tror, det er en af grundene til, at jeg er så vild med Gita. Fordi det virker nemlig med de der små nuancer. Jeg er ikke kæmpe, men nej, altså, det er svært at sige, fordi det kommer meget an på historien. Mm. Men jeg er ret glad for, at der ikke bliver lavet et stort scenarie af stemmer og ting og sager i mine historier. Jeg har også en fornemmelse af, at det der sker jo nemlig det, når jeg udgiver en ny bog, så kommer lydbogen meget ofte samtidig. Ikke? Og når folk så begynder at lytte, så er altså i hvert fald halvdelen af rosen går på Gita, altså når det gælder de der lydbøger. Ikke? Altså det er så vigtigt, at folk vender sig til, at det er den måde, den bliver fortalt på. Og det tror jeg faktisk er en af grunde. Det kan jeg i hvert fald se på nogle kommentarer, altså netop, at det er din måde at betone de forskellige karakterer. Og det er jeg meget enig i. Mm. Er det gør du skide godt? Fordi det er så vigtigt, at man ikke overtager teksten, synes jeg. At man ikke begynder at tage for meget ejerskab, men ved, at man er formidleren. Jeg synes også, at en anden ting er vigtig stadig, og også en af grundene til, at det fungerer så godt, det er jo, både når folk læser, så er en stor del af glæden jo at skabe sin egen fortælling inde i hovedet. Ikke? Altså man kan se, hvor de bevæger sig hen, og man kan se personerne for sig. Og det bliver også en lille bitte smule fordrejet, hvis der kommer for meget teatralsk tæppe bag det, synes jeg. Mm. Ja. Der skal stadig være plads til, at læserne, lytterne selv kan være med inde i, hvordan de synes, det skal se ud, og hvordan de skal være, de her personer. Ja. Så nu er det jo din 11. krimiroman med Louise Rick-karakteren. Hvad er det ved hende, som gør, at du kan holde ud og blive ved med at skrive med hende om hende? Jeg har jo også holdt en pause fra hende en del år, og det var egentlig ikke, fordi jeg ikke kunne holde hende ud mere. Det var fordi, at der kom en anden historie ind i mit hoved, som gjorde mig nysgerrig, den med bedemandens datter med Ilka. Mm. Og på det tidspunkt, der var jeg ikke fuldstændig sikker på, at der skulle komme mere Louise Rick. Altså det var ikke sådan en, selvom jeg vidste, at jeg havde et stort publikum til det, så var det ikke sådan et must af, hey, jeg skal tilbage, fordi så ved jeg, at jeg har noget, som folk har ventet på eller gerne vil læse. Det var simpelthen historien. Det var nysgerrigheden på den historie, der hedder Pigen under træet. Og da den ligesom begyndte for alvor at tage form i mit hoved, så vidste jeg også, at hun skulle ud med en ny rejseenhed, der hedder P13. Og det har jeg, altså det har jeg simpelthen så stor glæde ved. Jeg synes, den måde at fortælle historier på, med at kunne sende hende ud med en specialenhed, som skal opklare særlig krævende forbrydelser eller assistere,
det er jo, altså, det er jo rejseholdshistorie, ikke? Og det er bare pisse sjovt. Altså, det er en kæmpe frihed, fordi du kan gå ned i alle mulige, du kan slå ned alle mulige steder i Danmark, og man kan omgive sig med alle mulige forskellige miljøer og personer, og jeg synes, det er så sjovt. Ja. Og vi kommer i hvert fald ud, vi kommer til Tåsinge. Ja, ja det er dejligt at komme over til Fyn. Ja, kom over til Fyns land. Over til mig. Ja. Ja, du er skuespil på Odense. Ja, Odense Teater. Ja. Odense Teater, så ja, i nærheden. I nærheden. Men, og jeg må indrømme sig, da jeg startede med at læse, lytte til bogen her, så tænkte jeg, et mor på en kvindelig kroejer nede på Tåsinge. Det virkede lige allerførst som sådan et meget en lille sag. Og så udvikler den sig jo. Så bliver der fundet det her, nu skal vi gå for meget et børneværelse, og, som virker lidt mystisk, og så ruller det jo. Hvad var det der, altså, hvor kom ideen fra at skrive om det her mor på Tåsinge? Som så rummer alt muligt andet, når man først får kigget ind bag facaden. Jamen det var i virkeligheden, historien startede egentlig med det, der sker inde i selve krimiplottet, ikke? Altså, hvor jeg tænkte, hvordan kan det ske? Og så havde jeg et meget klart billede af denne her krokvinde. Altså, hun er enke, og hun driver denne her kro videre, efter hendes mand er død. Og det hele flettede meget hurtigt sammen, men det var nysgerrigheden efter at fortælle, hvad der ledte til, at denne her historie overhovedet blev en historie. Altså, hvad er det, der driver folk? Sådan er det jo med ufatteligt mange, ikke bare krimier, men bøger i det hele taget, ikke? Hvad driver det her, ikke? Og hvornår synes vi vores egen retfærdighedssans og det, vi har krav på? Hvornår synes vi, det er i vatter? Altså, hvad har vi lov til? Og det lyder lidt søgt, men det er utrolig svært at sige noget om bogen, uden at komme til at sige for meget. men lad mig bare sige sådan. Jeg fik en tanke om flystyrt. Ganske det er det, det startede med? Ja, det var det faktisk. Det startede faktisk med en tanke om et flystyrt. Og en fortælling om, at nogen skulle flyve til Tåsinge over til deres landsted. Og så sker der et flystyrt på vej, altså inden de ligesom, ja, med dem. Og det er jo så det her udleder. Det er jo det, der kommer ud af det her, ikke? Det er deres historie, det er alt det. Jeg er jo så nysgerrig på at kigge ind bag ved ting, der sker. Ikke? Jeg er jo så nysgerrig på de valg, man træffer, og de ting, man gør, og hvad det fører med sig, og hvad det betyder for andre mennesker. Ikke? Altså, hvad betyder det her, den her ting, jeg gør nu, den her beslutning, jeg træffer nu? Hvad kommer den til at have konsekvenser for andre? Jeg synes, det er noget af det mest spændende og uhyggelige. Ja. Nu er I sådan, I arbejder jo begge to med sådan, hvor I selv skal være, hvad skal man sige, dommer eller instruktør på jer selv undervejs i jeres arbejde. Så kunne jeg godt tænke mig at høre, altså dig, Gita, først, hvornår ved du, at det, du har indlæst, er godt nok? Altså, hvor du tænker, så er du tilfreds? Altså, nu har jeg jo arbejdet med det i så mange år. Og jeg stoler rigtig meget på min egen intuition. Ja. Altså, på min egen fornemmelse. Jeg kan høre det. Det sidder i kroppen på mig. Jeg kan høre, hvis jeg synes, jeg rammer forkert. Selvfølgelig kommer jeg til at ramme forkert. Det gør jeg sikkert også en gang imellem. Fordi det er nemlig, som du siger, et produkt, der ikke... Jeg har ikke en instruktør på, eller som man har på teater eller på film. Altså, men det, at jeg har en jeg kan mærke det i min krop, hvis jeg rammer en stil i en bog, eller... hvis der er noget, der går galt, så går jeg tilbage igen med det samme, og kan jo heldigvis... Så kan du heldigvis godt selv høre det, eller hvad? Ja, det synes jeg, jeg kan. Okay. Det bilder jeg mig ind, jeg kan. Det håber jeg, jeg kan. ja, så det. Du og lytter efter bagefter, altså og tjekker det, eller... Jeg kan godt gå tilbage, og så tænke, det der fik du fat i noget forkert, og så kan jeg gå et par sider tilbage og høre det, og så tænker jeg, det laver sgu om igen. Altså, der er et eller andet galt her. Uden at jeg måske lige sådan kan definere det. Selvfølgelig er det altid, man laver jo... Jeg læser jo forkert. Altså det, og så går man jo altid tilbage og retter. Men også hvis jeg synes, jeg har fået fat i noget, en forkert indstilling eller et eller andet, så kan jeg godt gå tilbage og læse lidt, og så tage det om igen. Men det hjælper jo også rigtig meget, at nu, jeg kender Louise Rick, og jeg kender hendes historie, og følger hende, og hendes veninde, og hendes barn. Det gør også noget for mig som indlæser, at jeg har en historie sammen med de mennesker oven i det nye plot, der så kommer, hvor de nu skal hen.
Er Saras tekster, er de, nu spørger jeg, lidt sjovt, er de nemmere at indlæse? Fordi der er jo nogen fat, det har du jo ikke sammen, men der som bruger mange bisætninger, og som bliver viklet ind i hinanden ja. osv., som måske kunne være sværere at indlæse. Ja. Hvordan er Saras tekst? Saras er meget enkelt, synes jeg. Meget enkelt. Ja. Lige til. Ikke 1000 bisætninger. Der er nemlig nogen, ikke, hvor der en sætning var en halv side. Ikke? Altså, hvor man skal, og så skal man have fat i det helt op. Når man kommer herned, så skal man have fat i det, man sad i deroppe. Ikke også? Det, sådan er dine tekster ikke. De er mere enkle. Og meget lige til. Og selve sproget, replikkerne er også meget naturlige. Altså, det falder meget let. Og det er jo vidunderligt. Ja. Skønt at læse. Det gør det også, når man læser dem. Men ja. Altså, hvordan ved du selv, hvornår noget fungerer? Altså, kan du, når du sidder og skriver, kan du så også tænke, ej, det spiller det helt, eller hvornår er du i tvivl? Altså, jeg kan sagtens være i tvivl undervejs. Altså, jeg kan også, jeg synes, jeg har en ret god fornemmelse, når jeg har skrevet noget, og egentlig har troet på, altså du ved, når jeg lægger den der bog op, og egentlig har tænkt, at det her, det er ret fedt, og det altså også passer godt. Og når jeg så skriver det, så kan jeg mærke, hvis det faktisk ikke bringer noget med sig, og hvis det ikke kommer til at virke, hvis jeg ikke kan få det til at virke sådan, som jeg havde troet, og hvis der ikke kommer det rigtigt ud, at jeg går meget op i, at de ting, der er i mine bøger, skal bruges til noget. Altså, jeg er ikke så vild med bare at plastre på, fordi at se, hvad jeg kan, og så stikker det i alle mulige retninger. Hvis det ikke skal bruges til noget, enten som en refleksion, eller som noget i opklaring, eller som en regulær handling, enten for forbryderen eller for Louise Rick. Så jeg vil have, at tingene skal være der, hvis de fører til et eller andet. Og nogle gange, så kan man jo godt tage fejl der og tro, at man kommer til at bruge det her til noget, og at det faktisk er super fedt, når man skriver det. Og så viser det sig egentlig, at det ikke er rigtigt. For, altså, det kommer ikke til at udløse noget. Og også med personer, og så ryger det altså ud. Så jeg kan egentlig bedst høre, når det klinger forkert. Og når det bliver fyldt. Jeg er ikke så vild med ting, som der må gerne være fyld, og vi må gerne snyde, og det er jo fedest, hvis man kan sige, når jeg tror, I virkelig, det er det her, der sker. Tror I, at I har regnet nu det her? Ej, det er det ikke. Nu skal vi derovre. Altså, det er jo ja. Det, det allersjoveste, ja. Når man kan lave det. Og nogle gange, når man sætter det i værk, og man så finder ud af, at nej, den drejer ingen steder, der er ikke andet snyd i det her, end at det bare er fyld og overflødigt. Jeg synes, overflødigt skal væk. Men det er måske lidt af det samme, det der med, at man mærker, når det er forkert. Hvis det bare kører, ja. Så er det, fordi det er rigtigt, ikke? Så sidder man ikke og tænker, ah, nu fik jeg fat i det, det er fedt. Men at de er forkerte. Ja. Ja, og nogle gange så er det jo også en overraskelse på en eller anden måde at se, hvordan, og det er jo der, hvor det kommer til at lyde skørt. Nu har du interviewet så mange forfattere, så du har garanteret hørt det tonsvis af gange, men der, hvor man selv bliver overrasket over reaktionerne, de fiktive personers reaktioner. Og det er i virkeligheden der for alvor, synes jeg, kommer liv ind i historien, ikke? Når man selv bliver en lille smule taget med af, hvad de fiktive personer gør. Ja. Altså det, man ikke havde planlagt, hvor man tænker, gud, det er sgu meget spændende, sådan så der skal være et drive og en, jeg ved ikke, er det også en meget god rettesnor at sige, hvis man selv keder sig, når man skriver, så gør læseren det sikkert også. altså, ja, og det er det samme, når man indlæser, ja, tror jeg. Ikke? Ja. Så skal man komme videre. Ja. Nå, men I er jo i hvert fald begge to virkelig gode til at bedømme, om det fungerer eller ej. Meget populære krimier, du skriver, Sara, og en af landets mest brugte og populære indlæsere, Gita. Jeg tror, det er over 800 titler. Kan det passe? Ja, altså jeg holder op med at tælle, men det er sådan noget. Men det er, også, altså, det er jo også over 40 år, så ja. Det er en lang periode. Ja. Og jeg glæder mig i hvert fald personligt selv til at høre, hvordan det går med Louise Eich egentlig. Ja, det synes jeg også. Ja, og jeg tænkte, ah, kom nu, han er jo god nok. Ja, det tænker jeg nemlig også. Vi glæder os til at høre. Det er meget dejligt, ja, men det skal jeg sige videre. Tusind tak til jer begge to. Tusind tak, og tusind tak. Altså, og Gita, det er fandme også velfortjent. Jamen, tusind tak. Den kommer hjem på Boreol og bliver flot at stå. Ja, tusind tak.